Velkommen til en fucking ny video, du sindssyg mand. Jeg har fået mange kommentarer om, om jeg kan lave en kanonslag ud af en køkkenrulle. Jeg har aldrig gjort det før. Jeg har fundet en lille køkkenrulle lige herover, som I kan se. Jeg tror, at det var fra en sådan serviette-tingest. Ja, I ved, hvad jeg mener. Men ja, jeg har noget krudt her fra Funders, som I siger. Det hedder... Og det jeg har tænkt mig først, det er at lime den her på hernede, så der ikke kommer noget luft af hovedet. Og så efter det, så lægger vi noget pap her et eller andet sted, for så meget krudt har jeg heller ikke til at fylde hele vejen eller hertil. Men ja, jeg skal lige vente til at limpistolen den bliver varm, og så limer vi den her på, og så ser vi derefter hvad vi laver, eller hvad vi gør, eller hvad vi smager. Ej. Vi ses lige med. Sådan. Håber den er varm nok. Vi ligger rundt om de her. Åh, det var for meget, tror jeg. Sådan. Og så... Karma. Er du sindssyg, det gjorde ondt det der, mand? Er du sindssyg? Jeg håber ikke, jeg får en eller anden klam vorte nu. Er der nogen, som har prøvet det her før at få varm lim på fingeren? Skriv lige ned i kommentarfeltet. Er du sindssyg en smerte, mand? Okay, sådan. Og så lægger jeg lige noget lim rundt over. Sindssygt, det gjorde ondt, mand. Er du sindssyg, mand. Okay, vi skal lige lade den her klamme jomfru tørre. Ja, det ser godt ud, mand. Sådan, folkens. Så er den 100% færdig. Jeg synes virkelig, altså det ser ud som en 110% ægte en. Men det er bare det. Fungerer den som en ægte en? Det finder vi snart ud af. Jeg har også lavet en til. Okay, jeg har også lavet den her ud af Thunders. Jeg har bare taget den der ting af, fyldt krudt ind, for jeg vil ikke fylde for meget ind i... Wow! Jeg vil ikke fylde for meget ind i den her store. Så resten af krudtet lader ind i den der Thunder her. Så jeg håber også, den fungerer. Jeg tager også med en Thunder, som er slet slet ikke rørt ved, så I kan se, hvordan den skyder, når man ikke har rørt ved den. Okay, folkens. Den her, som er helt rød, det er den, jeg har prøvet krudte fra. Og så har vi også en anden form af Thunder. De siger, at den her, den er lidt stærkere. Så vi prøver lige at se, hvordan de ser ud, når man ikke rører ved dem. Jeg ved, at der kommer til at være store forskelle, og jeg håber virkelig, at den der køkkenrulle, jeg har lavet, at den virkelig fungerer, som den skal. Så, okay. Den første, vi fyrer af, det er den her, hvor jeg prøver at bruge det fra. Den helt røde. Er I klar? Nummer 2. Okay, den var meget stærkere. Det var den. Er du sindssyg, mand? Okay, vi bliver lige nødt til at gå lidt væk på grund af, der er nogen, som kommer, og jeg ved ikke, om det er lovligt endnu at fyre af, eller så er det først den 31. klokken 7 om aftenen, men får lov. Men det er vi sgu da ligeglade med, er du sindssyg, mand. Sådan her var det ikke for længe siden, når jeg var lille. Det er, at man kunne starte at fyre af, lige så snart de begyndte at sælge alkohol. Eller hvad fanden snakker jeg om fyrværkeri, mand? Jeg er helt færdig, mand. Okay, vi ses lige om lidt, folk.
Okay, det næste vi prøver, det er den her. Jeg glemte at lægge superlim. Jeg glemte at lægge superlim herinde. Men jeg håber stadig ikke, det fungerer. Det burde det gøre. Okay, er I klar? Sådan. Førende lighteren. Vi bruger bare en god gammeldags smøg. Ja. Den var god. Okay, så har vi den. Oh my god, jeg troede lige en sekund, den ikke skulle fungere. Er du sindssyg? Er du sindssyg? Det der, det var utrolig sindssygt. Prøv lige at tjekke det her sprængstof. Er du sindssyg, mand? Altså, jeg lagde den et helt andet sted, hvor det ikke lyder så højt. Men er du sindssyg? Den var vild. Altså, det var den højeste, jeg har lavet. Håber bare, man kunne høre det på kamera. Wow. Wow. Sådan, så vi kommer hjem. Skal lige se, hvor meget vi har tilbage. Det var de her, som var meget bedre. Af dem, som, så har vi... Vi har 5 pakker af dem. Skal jeg se her. Vi har 5 pakker af dem. 1, 2, 3... Eller har vi 6? Åh, nej. Den her, den skal bare ikke være der. Okay. 2, 3, 4, 5. Har vi af dem. Og så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og 10 pakker af Thunder Shots. Dem, som vi bruger at lave kanonslag med. Så vi har stadigvæk til at lave nogle par gode videoer indtil nytår. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I vil. Jeg skal prøve at lave en kanonslag med til næste gang. Og den, som får flest likes, den prøver vi så. Det spiller ingen rolle, om det er en tallerken eller en gaffel, eller altså alt kan lade sig gøres. Okay, en tallerken eller en gaffel kan ikke lade sig gøres, men I ved, hvad jeg mener. Skriv et eller andet, som er muligt, og så prøver vi selvfølgelig at lave det. Det, jeg lavede ud af, den der køkkenrullekanonslag, jeg kan lige vise jer, hvor tynd den er. Det her, det er, hvor tynd den er. I kan se, den er ret tynd. Men det, jeg vil prøve med, det er den her. Den er ikke lige så stor i omkredsen. Men den er tykkere, den har flere lag, som I kan se. Jeg kan lige vise jer forskellen på de her to. Sådan her ser I ud. Så I kan se, at den lille der, den er tykkere, så den giver sikkert et bedre prag. Så ja, skriv ned i kommentarfeltet, hvad I vil, jeg skal lave næste gang. Og så håber jeg virkelig, I kunne lide den her video. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe. Like den her video, og så ses vi i næste fucking afsnit. Er du sindssyg, mand? Vi ses, mand.